Hej Jakob, velkommen til Holstebro. Første runde af pokertur. Sidste år blev du... Tak. Det er så lidt. Sidste år blev du den absolutte 0. Undskyld, ikke 0. Den sidste stilling. Hvad skal der ske i år i forhold til sidste år? 40 point. 40 point i dag. Så er der lagt fra start i hvert fald. Okay. Hvordan, Så kan jeg lade være med op de næste 3 gange. Og så alligevel få 12 point i snit. Okay, det har du regnet på. Det har jeg regnet på. Kunne du godt tænke dig pokalen i år? Nej, jeg synes den er grim. Jeg ved ikke, hvor den skulle stå. Den står fint hos Kim. Han er også glad for den. Tror du han kan forsvare titlen? Nej, Hvem tror du så, der er favorit? det er jeg. Du er favorit? Selvfølgelig er jeg favorit. Okay, altså til at få pokalen, men du vil ikke have den? Ja, så låner jeg den ud. Den, der vil betale mest. Okay. Jeg tror, det er formanden. Han tager en til noget optur. Han har sådan en 8-point ting til at stå derhjemme. Den han er ikke så glad for. Nå, det er det. Kan jeg ellers få en generel status på Holstebro Downtown? Jamen, super nederen by. Altså, jeg tror, man røvkeder sig her, hvis man bor her til daglig. Nu har den her tur været okay. Om kællingerne kan jeg sige, at de ser okay ud. Altså, enten har de en for stor røv, eller også har de et ordentligt grimt ansigt. Det er sjældent, man lige ser guldet. Har du, Men det er der. har I to noget at sige? Vi har set det på stykker. Har I, I dag. det er lige meget. Har I to noget at sige til, hvor er de to andre henne? De er bare nogle pussies. Vil du sige det i kameraet? De er nogle pussies. Jeg har lyst til at sige, at jeg er dybt skuffet. Jeg havde håbet på, at vi alle 5 kunne være. Nu når vi ikke kan, så er det deres tab. Og det her tror jeg bliver den fedeste runde i pokerturens historie. Tak. Så.